Hej alle sammen. Mit navn er Jerome Møller. Jeg er formand for Radikale Venstre her på Bornholm. Og jeg er også kandidat til Europaparlamentvalget i 2024. Jeg glæder mig sindssygt meget til at føre valgkamp med min fælles radikale her på øen og over. Og vise min mærkesag, europæiske mærkesag, som er bæredygtighed, uddannelse og inklusion. Meget af det er baseret på verdensmål, som jeg er en stor fan af. Som jeg kan sige her. Og jeg plejer også at sige, at de andre kandidater, de får lov til at være kandidater for Europaparlamentvalget, fordi det blev født sådan der. Jeg skulle arbejde for det her. Jeg er født og opvokset i Brasilien, men har store europæiske værdier, og har boet her i Danmark i 10 år, og endelig for første gang kan jeg være en kandidat. Så jeg glæder mig til det. Hej.